Jeg blev faktisk lidt overrasket i morges, da det første hold kom ind af elever. Der stod jeg bare og tænkte, wow, altså, det bliver fedt det her. Vi har sagt ja, fordi vi synes, det er vigtigt at lære de unge mennesker om plasmauddannelse. Det er vigtigt at komme med fra starten af, føler vi, altså hos de unge mennesker, og gøre opmærksom på den her uddannelse, for den har ikke været så udbredt. På vores workshop i dag, der har vi vist de unge mennesker, hvordan det er at styre en kran. De unge har bare været knaldgode. Der har virkelig været fed energi. De opsøger os selv. Vi står med åbne arme, og de er næsten trukket i. Det er rigtig dejligt at se, og ikke mindst det sammenhold, der er i erhvervslivet i Helsingør, der bakker op om det her. Og det er jo lærlingen, der ligesom får lov at være mester for en dag hernede, ikke? Og vise de andre unge mennesker der, hvordan man skal gøre. Ikke?